næste 5 dage? De næste 5 dage, der skal jeg løbe regionsløb sammen med en masse dejlige løbevenner. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, jeg har fået os rodet ud i, eller vi har rodet os ud i. 5 dage med henholdsvis et halv- og et helmaraton til os hver dag. Det bliver så fedt. Vi byder velkommen og er sindssygt glade for at se så mange. Man kan ikke sige gamle deltagere, men tidligere deltagere og nye deltagere. Det er skønt at se. Og faktisk har jeg kigget lidt på de tidligere år og deltagerne. Og jeg kan se, at det er jo faktisk kun mig og så Jutta, der står derovre. Vi har været med alle årene. Ja, lidt. Så er der nogen, der er i gang med deres 4. serie. Det er Høgsbro, det er Lone, det er Rikki, det er Ole, og så er det Jari, der træder til på lørdag. Skovtur i Holskov. Det er første dag på Marathon Danmarks regionsløb, som kort fortalt er 5 regioner, 5 marathon på 5 dage. Første her i Nordjylland er i sydlig del af Rødskov. Er vældig skønt. Her er lidt bakker. Jeg har rundet de 35 km, så nu er det bare de sidste 7 tilbage i den cirkus. Det bliver helt stille og roligt. Det er ikke så hurtigt! Vi løb jo i går! Ej, hvor satan der er bare på! Ja, jeg ser for at hylde. Anden dag på regionsløbene. Ruten er simpel. 7,1 km 6 gange rundt. Flad. Et dødens landingsbane, kan vi kalde det. Jeg tror, der er 2,5 km lige asfalt. Resten er sådan en grusvej og skovvej, og det er vældig hyggeligt. Det er sådan en rute, hvor der ikke rigtig er andet at gøre, end bare at holde den løbende, så det gør jeg. Ja, men ellers så velkommen til Skærbæk i det ganske flade land. I har jo sørget for godt vejr og ingen blæst, og der er ingen højdemeter, så det ser ud til, at det kun kan blive en god dag der. Jeg har besluttet mig for, at vi laver noget modløb. Så nu skal I altså lige høre godt efter. Nej. Ja, nu er det nu! Marathon, når I kommer herned til vejen hernede, hvor I alle sammen er kommet kørende opad. Så er der en bil, der går lige ud. Der er en bil, der drejer til højre. Marathonløberne løber lige ud. Første gang. Marathonløberne løber til højre anden gang. Og så fremdeles, så skifter I. Tredje gang, lige ud, fjerde gang til højre. Halvmaratonløberne, de starter med at dreje til højre. Anden gang løber I lige ud. Er det til at forstå? Ja.
Så er det sidste dag på vores regionsløb. Løber Fredensborg i dag. Jeg har været 2 dage med først mit SU4-løb, Tøndermarsken. Det var dejligt fladt. Så havde vi en regnværsdag i går i Faxe Ladeplads med en smuk tur ned i Faxe Kalkbrud. Det har sgu været en skøn tur. Forskellige ruter. Fået set lidt af landet. Og løbet nogle kilometer. Så skal det bare gøres færdigt. Stille og roligt. Venter der en øl i depotet. Synes jeg er fortjent efter et par 100 km.